Mit navn er Jesper Pedersen. Jeg er 24 år, og jeg blev færdig med min bachelor i internetteknologi og computersystemer i sommeren 2013. Jeg har altid haft interessen for computer og IT. Det har dog ikke været et enkelt område, men mere det at være i stand til at samle viden inden for flere, og være i stand til at kombinere den og ende ud i et samlet produkt. Internetteknologi og computersystemer er en uddannelse med utrolig mange muligheder, hvor du faktisk kommer til at arbejde med det, du gerne vil og synes er interessant. Gennem vores arbejde på studiet har vi ved at være i grupper og været i stand til at nå mange emner. Emner, som jeg har været omkring, så er det både embedded systemer og distribuerede systemer. Vi har prøvet at kode noget software i forskellige programmeringssprog som C, C++, Java og flere andre. Vi har arbejdet med forskellige netværksteknologier. Vi har opsat databaser, ansigtsgenkendelse. Så generelt kommer man omkring meget på den her uddannelse. Da uddannelsen er åben for egne idéer, så gør det, at du har nemt ved at bruge rigtig mange timer på studiet, da du sidder og arbejder med noget, som du virkelig brænder for, og du skal ikke sidde og kæmpe dig gennem studiet. Men sagtens kan bruge rigtig mange timer, endda også efter fyraftenen. Selvom studiet kan tage meget tid, så har jeg stadig haft plads til fritidsinteresser. Jeg spiller blandt andet fodbold i Vejgaard, hvor jeg bruger tid med 2-3 gange om ugen. Derudover er der selvfølgelig også hele studiemiljøet, hvor der er forskellige arrangementer og fester, som du kan bruge tid på sammen med dine gruppemedlemmer, når der er behov for at lige koble af og få en tid væk fra projektet. I fremtiden håber jeg at komme til at være med til at udvikle og designe forskellige IT-systemer. Jeg håber på at komme til at arbejde med software-delen, da det er den, jeg synes, der er mest interessant. Så hvis du har en interesse inden for IT og gerne vil starte på en bred uddannelse med utrolig mange muligheder, så skal du starte på internetteknologi og computersystemer.